Fedt. Kan den køre med mig i? Nu prøver jeg lige at sætte mig lidt op på den. Okay, er I klar? Kæft, den kommer til at sluge ampere nu. Ja. Ja, tak. Den kører. Okay, den accelererer også godt. Hold kæft, mand. Det fungerer, det her. Ja, fucking tak. Ja, 45 ampere på en kold start. Nu vender jeg lige polen, vi skal lige køre fremad. Folk de må tænke, hvad Jesus Christ sker der lige? Hej, goddag. Det lød fandme ikke godt, det der. No. Altså jeg tør seriøst ikke at køre med mere. Jeg tror sgu hjulet her, det er ødelagt. Super træls, at det lige skulle ske.
prøv lige. Wow, okay, det kan mærkes det her. Det kan mærkes, at den er en del mere, altså den accelererer lidt hurtigere, og er mere, hvad kan man sige, nemmere at styre, fordi at selve gearingen er lavere, fordi at hjulet er mindre. Topfarten den er ikke lige så høj. Det kan jeg godt mærke. Vi ses! Sådan der, det kører sgu da meget godt. Så. Hvad? Hvad sker der? Det er trickshots, og så lige op og slide. Woo! Damn. Damn, girl! Det er så fucking kørt. En casting coach. Er vi ved at køre den ned? Den er på min tog. Fuck. Så er vi sgu på vej til dig. På vej ned til McDonald's. Fuck, man. Fuck. Den sidder du rigtig og lurer. Vi kører ret langt væk. Du sender dem bare afsted, gør du. Nu kommer det til den der fase, hvor de sådan lidt overvejer, bør vi hoppe af. Ja! Mit liv, jeg elsker det! Vi bliver kørt rundt i min fucking sofa. Hej! Vi skal have en chicken salsa og en pose is. Hvor er det fucked up, det her. God tur! Jo, tak. Så venter vi bare. Og kæft, det er mærkeligt, det Det er her. faktisk en smule underligt, det her. Hej, velkommen til. Hvad kan jeg gøre for? Goddag, kunne jeg bede om 2 chicken salsa, en pose is og nogle gulerødder? Super, fortsæt bare lige ud. Ja. Fedt, mand. Det er fucking lykkes, mand. Hej! Ja, goddag. Jeg har lige 50 kroner, så... Det kører pisse smooth, det her. Ja. Så mangler vi bare maden. Er Og stadig med dig, isposerne. sofa-rytter? Ej, det går fucking godt. Og hjulet, det er ikke gået i stykker. Hvis han har, så man kan Fuck ja, mand. Ej, tusind tak for det. Ja, tak. I lige måde. Fedt, tak for det. I lige måde. Sådan. Nice, man. Det er fucking lykkedes. Ja, tak. Skide godt. Sådan der, Vi mand. klarede det. Kold. Goddammit. Tager du om den? Øj, den trækker stadigvæk. Wow. Okay, syret nok. Nå, jeg tager lige en lur. Ja, men Nå. Ja, okay.